OB-produktlinje. Zigbee radio. Tilslutning af sender eller modtager. Tilfælde af et modul, der allerede har et netværk. Første trin. Sæt ledning i modulet. 2. Tænd for enheden. Hvis modulets LED er slukket, når det er tændt, betyder det, at modulet allerede har et Zigbee-netværks-ID. 3. Åbn netværket ved at trykke en gang på modulet. Modtagerens LED blinker derefter hurtigt for at indikere, at netværket nu er åbent og klar til at tage imod forbindelser. 4. Par senderen med modtageren ved at trykke 5 gange på den kanal, der skal forbindes. Derefter blinker senderens LED for at indikere, at den søger efter et åbent netværk. Derefter blinker LED'erne på både senderen og modtageren en gang for at bekræfte parringen. Du kan nu styre din modtager med din sender. Det er også muligt at knytte andre kanaler eller knapper til flere modtagere, hvis de tilhører det samme netværk.